Død og pine, den er gal. Hvad? Ja, nu kan jeg jo ikke gå til fest igen. Bare for rulle kold og svæl, for jeg bliver hos dig. Det er helt i orden, men hvem skal underholde dig? I, det skal da du. Men jeg er jo en ældrebrømmand. Ja, men hør, jeg kender din leg. Kender du den ikke? Nej, sig mig, hvor den er sådan. Byde dem et hirsebød. Et der er sødt, et der er blødt, et der er rosenrødt. Ja, ja, ja. Tæn, tæn, tæn. Og så luk det lille ånden ind. Så kan jeg selv tænke mig til, hvem der skal plukke det. Jeg er i den syvende himmel, hvor jeg dog er svimmel. Sungen ligger i munden. Jeg vil ej mere. Tænk mit lille hjerte slår. Sammen med dig vil jeg være to. Tak. Og jeg beder, giv at man var 17 år. Kære, der er tid endnu. Er der? Ja, der er. Bare holde køren bom. Du er fin og blød endnu. Du kan vække splød endnu. I min lille jomfrubom. Undskyld, her. Må jeg bytte det med kæmse? Hvem der skal plukke det? Jeg er i den syvende himmel, og hvor jeg dog er svimmel. Sungen siger i munden, for må kalde det liv eller død, derfor gerne, sagde jeg. Undskyld, her, må jeg bytte det med kirsebær? Et er sødt, et er blødt, et er rosenrødt.